Ja... Nå. Referat af sagaen. Njals saga, den handler om Gunnar og Koldskæg, som er uvenner med nogen, og dem, som de er uvenner med, angriber dem så. Og det er en, der hedder Togir, blandt andet, der angriber Koldskæg og Gunnar. Og så ender det så ud i, at Togir han dør, og så har Gunnar så dræbt en mere af sin egen slægt, fordi Togir var i hans slægt. Og så kommer de op på Lovbjerget, hvor der de får at vide, at de skal rejse ud af landet, fordi de er fredløse, altså så må de bare blive dræbt. Og så bagefter så rider de sammen, så ryger op, Gunnar af hesten, og så siger han gider sgu ikke at flygte ud af landet, han bliver sgu bare og slår sig med en Koldskæg, han videre ned til båden og sejler væk, og så Gunnar han bliver så, de ved de andre så ikke, så det er først, han bliver der hele efteråret, så det er først til sommer, de andre finder ud af det. Så vil de så lave et bagårdsangreb på ham. På Gunnar, ja. Og så kommer der 24 mænd efter Gunnar, som så vil slå Gunnar ihjel. Og de starter sig med at tage op, fordi de skal hente Gunnars nabo. For at kunne få lukket hunden væk. Ja, fordi Gunnar han har en hund, som afslører, når der kommer nogen. Og så kommer naboen så med hen for hunden til at slappe af, som der den ikke afslører, at de kommer alle dem der 24 mænd. Men så hunden den angriber så en af mændene, og så bliver de nødt til at slå hunden ihjel. Og der hyler den sådan, så Gunnar hører det, og så starter det helt store kampscene. Ja, så finder Gunnar sin bue, og så Gunnar han nakker en masse dudes med sin bue. Nakker, under første kan det mislykke sig så. Ja, og så skader han den lidt og sådan noget. Og han dræber en. Ja. Men så søger Gunnar, han søger så efter de har skudt med bue, så fører han så en tilflugt ind i sit hus, lyder det som om der. Og der er alle de mænd ude foran, de prøver at pille taget af hans hus. Hvorefter at Gunnar han så bliver ved med at skyde med sin bue efter dem. Indtil en af dem han hopper op på en væg, og så han hugger hans buestreng over, som der han ikke kan skyde med sin bue længere. Og så kommer det helt stort dilemma, for så spørger han sin kone og sin mor, om han ikke må låne noget, der tror til at lave nye streng ud af, men så siger de, fordi han har givet min ting, og så må han ikke få nogen streng. Så han får ikke nogen streng, og så ender det med, at de får dræbt Gunnar. Eller Gunnar han når at beskytte sig selv med et spyd, hvor der han når skade 7 mere, tror jeg der, eller 6 mere, 8 eller sådan noget. 2 mere. Der omkring. Han slår for, han smadrer dem lidt mere. Han slagtmaskine. Ja, med det spyd der. Og så ender de så med at få dræbt Gunnar. Så snakker de op, og så siger han, der har stået for angreb, at de skal ikke gå ud over konen og mor, så de skal ikke stjæle fra dem. Og de siger også, at Gunnar han var sgu en stor mand, han kunne holde til meget. Ja, han kunne holde til 24. Ja, han kunne holde til mange tæv. Han var en stærk jern. Ja, okay. Skal vi så ikke gå videre? Det var referat. Så er der analysen. Så spørger du om, hvad er det for en konflikt? Men der starter konflikten på Lovbjerget. Det er det der med, at den der tog for Gunnars slægt, de vil lave bagårdsangreb på Gunnar og Koldskæg. Ja, og så bliver Gunnar, han bliver jo så nødt til at slå Togir og de andre ihjel. Så derfor så starter den der konflikt op på Lovbjerget. Og hvilken løsning får den for det, når de to de bliver dømt, de skal også ud af landet, må de blive dræbt? Er det retfærdigt? Ja, nej, det er det sådan set ikke. Nej, det er ikke retfærdigt. Det er jo selvforsvar, men det havde de sgu ikke den tid, så det skal sgu ikke komme til an på det. 2 kvinder. Ingen rolle har de begivenheder. De har det der med, at de skal lave den der streng ud af deres hår, men det gider de ikke. Det er sådan set bare at sige, det er sådan det eneste, de laver det. Ja. Franvik og konen Halgard, ja, de gider ikke give ham noget af deres hår, som der han kan få sin bue igen, som der at han kan vinde. Så, fordi han har givet dem en kindhest, altså en lussing. Så, og så ender det ud med, at Gunnar han dør. Det er... ja. Hvorfor beslutter Gunnar sig for at droppe rejsen? Det vil han skulle blive at kæmpe. Synes sgu det er noget pisse at rejse. Han vil ikke bare stikke af, ligesom bare fordi der er nogen der er efter ham. Så vil han ikke stikke af for. Og scenen med hunden, det er jo det der med, at hunden ligesom bevogter huset, så bliver nødt til at lukke den væk først. Ja, så... Ja, det er derfor hunden er med. Ja, så slår de hunden i hovedet med en økse.
Altså for hovedet som totalt stykker. Ja, de hugger en økse ned oven på hovedet af den, som der piker ned i armen af hunden, og så skriger hunden, og så dør den. Det er egentlig det, der sker i scenen med hunden. Og så er en karakteristik af sproget i kampscenen, det bliver på meget den måde, du sagde med jysk der med, det er meget... Det er ikke sådan overdrevet, det er mere underdrevet. Ja, det er, når der er en, der dør, så er det... Og så faldt han død om. Det er underdrevet. Så hvis der er en, der dør, så står der, så faldt han død om. Hvorimod, at i københavnske folkefortællinger, for eksempel, fra den tid af, der gik man lidt mere dybden med det med overdrivelsen med, at der måske røg meget blod over det hele. Ja, og det ord, du leder efter, det er litose. Hvis du skal det klogere for underdrivelse. Michael Balle. Okay, hvor mange vi så? Fortolkningen. Ja, det var analysen. Var det ikke det, var analysen? Det andet er fortolkningen, hvis vi ikke til det skal vi. Ja, det var... Ja, pause. Analysen, ja. God dag, Michael.